Velkommen til den her korte video, hvor vi sætter tekst ind i vores spil. Det er ganske få knapper, man skal bruge, når man skal sætte tekst ind i spillet. Alle knapper, vi skal bruge, ligger under det lilla felt, der hedder Game. Hvis jeg trykker på den, så kommer de helt nede i bunden. Der kommer der noget, der hedder Prompt, og noget, der hedder Dialogs. Vi skal bruge den, der hedder Splash. Den trækker vi ind først og sætter ind ved start. Herinde kan man skrive for eksempel velkommen til, og så kan vi lave en ny linje, der hedder katten Kenneths kamp. Sådan der. Vi har katten Kenneth, og han laver en kamp. Så har vi overskriften her. Så kan man sige, skal der stå noget mere? Ja, vi skal lige have en lille forhistorie på. Så går vi ind og trykker på Game igen. Nede i bunden, der er der en, der hedder Show Long Text. Den trækker vi ind og sætter ind her. Og der kan vi så selv bestemme, hvor den her long text skal være. Vi prøver at sætte den ind i center. Og her skriver vi så, katten Kenneth går ned i den bagerste del af haven. Her falder han ved et uheld ned i en gammel brønd. Han ender i en ukendt verden. Du skal hjælpe katten Kenneth til med at komme tilbage til overfladen. Okay, og nu er den her jo lang, den tekst her. Man kan se på teksten, jeg har skrevet, at den ligger helt herud. Og det er okay. Når man så ser teksten i spillet, så kan man lige få opdateret den her. Når man så trykker på A, så kommer den. Katten Kenneth går ned i den bagerste del af haven. Her falder han ved et uheld ned i en gammel brønd. Han ender i en ukendt verden. Du skal hjælpe katten Kenneth til med at komme tilbage til overfladen. Man kan altid gå ind og rette de eventuelle fejl, man laver i sin tekst. Du skal hjælpe katten Kenneth med at komme tilbage til overfladen. Det er så, og så kan vi sige, skal det ikke være lidt mere fancy skrifttype eller farve? Og der kommer så ind i Game igen, og her kan man så ændre på skriftfarven, ved man trækker den her Set Dialog Text to Color. Den trækker man så ind her, og siger, at den her skal der have en fed farve. Den skal der være lyseblå, ligesom background i spillet. Okay. Rammen bag, eller baggrunden skal selvfølgelig være, vi har sat den her blok heroppe, det var selvfølgelig farven på bogstaverne. Nu sætter vi lige en farve på baggrunden her, og jeg kan vælge med alle de her farver, som vi kan i resten af spillet. Og vi har brug for en, der ikke skiller sig så meget ud. Tænker jeg, at vi tager den her hvidegrå ind hernede, sådan der, og trykker Done. Og nu skal vi se, hvordan det går i vores spil heroppe. Man kan trykke på knappen A. Velkommen til katten Kenneths kamp. Og det var svært at læse. Jeg tror, vi er nødt til at ændre teksten herinde igen til for eksempel, vi siger sort. Sådan der. Nu prøver vi at køre det en gang til. Og her kan man så se, forklaringen kommer. Og til sidst kan man så sætte en splashbox ind mere med alle de splashboxes, man vil.
Det kan man sætte ind nedenunder og siger held og lykke. Godt. Og til sidst kan man så skrive igen en lille tekstboks, hvor man sætter en lang tekst ind og siger tryk på A for at hoppe, ellers brug piletasterne. Og så kan vi lige igen og kigge. Virker det som det skal? Man kan altid tjekke det herovre. Held og lykke. Tryk på A for at hoppe, ellers brug piletasterne. Okay, så ved vi det. Og det var gennemgangen, hvor man sætter tekst ind.